Så blev det en ny dag og en ny riffel i vores program af brugte rifler til 5.000 kroner. Vi har i dag at gøre med en Savage Model Axis. Den er monteret op i en stålmontage, hvor vi har sat en vælter kikkert på. En kikkert, der har 2,5 til 10 i forstørrelse, og så en 30 mm lins. Det er en kikkert, der har 30 års garanti på sig. Der er selvfølgelig en lyskontakt deri, så det lille røde lys inde i den, det vil tænde, når det er, at den her bliver påvirket. Der er forskellige trin i sådan en som den her, alt afhængig af, hvor lyst eller hvor mørkt der måtte være udenfor, sådan at du får det helt tilpasset til det, du skal bruge. Det her, det er en kaliber 308, så en helt fantastisk kaliber, hvis nu at man gerne vil i gang med noget blyfrit ammunition. Der er en oceaner af muligheder, og vi har en masse at vælge imellem. Riflen synes jeg er super flot i standen. Den har en lille bitte smule rustpletter på løbet, men det er fuldstændig underordnet for riflens funktion. Den er monteret op med eller klargjort til en lyddæmper, så hvis du har lyst til det, jamen så er det simpelthen bare at sætte en lyddæmper direkte på. En tilladelse til sådan en følger riflen, så det er ikke noget, vi skal vente på. Men riflen sådan overordnet set er med et magasin. Så det er bare at lade magasinet op hjemmefra, sætte det op i riflen, få den ladt op, og så er du sådan set klar til at gå på jagt. Et syntetskæfte, så der er ikke meget vedligehold i sådan en her. Riflen den er flot, den står pænt, den er brugt, og den bliver kun solgt til 5.000 kroner lige i øjeblikket. Der er kun den her ene, så igen er det egentlig konceptet med først til mølle. Reserver den ind på nettet, hvis du har lyst, ellers så står vi klar til at hjælpe dig herinde. Ellers så vil jeg sige god dag, og så håber jeg, at I vil se med de næste par dage, hvor der kommer flere rifler på menuen. Det er godt, vi ses!